Afrodite Hudpleje er en skønhedsklinik, der laver diverse former for behandlinger. Alt lige fra hårfjerning med voks, farvning samt ret af bryn og vipper til makeup, manikyre, pedikyre, oxygenlift, slankebehandlinger, kropsbehandlinger og meget, meget mere. Vi mener, at huden fortjener det bedste, og derfor bruger vi kun produkter, der er helt uden kemisk konservering, parfume og baseret på planteolier. Har du spørgsmål eller ønsker du at vide mere om os og de behandlinger, vi tilbyder, så ring på telefon 35 35 55 50 eller besøg vores hjemmeside på www.afrodite-hudpleje.dk. Afrodite Hudpleje. Naturlig skønhed og velvære.